Jeg er lige ude og gå tur med Vilma, og jeg går og reflekterer lidt over det her med vold på vores bosteder. Det er jo sådan, at der sidder en arbejdsgruppe på Christiansborg, som sidder og prøver på at finde løsninger på og forslag til løsninger på, hvordan vi kommer det her problem til livs. Og den her gruppe her, den kommer faktisk med nogle forslag i næste uge. Og jeg er rigtig spændt på at se de her forslag. Og jeg håber rigtig meget, at man i den her arbejdsgruppe har beskæftiget sig med årsagen til, at der sker voldsepisoder på vores bosteder. Fordi det synes jeg i hvert fald ofte det er en god idé, hvis man skal finde en løsning på et problem, at man så kender årsagen. For at kan finde den rigtige løsning, simpelthen. En del af et udspil fra regeringen, som en løsning på problemet, har jeg hørt skulle være, at de simpelthen vil bygge nogle nye institutioner til den her gruppe af de mest voldelige mennesker, vi har på vores bosteder. Og noget af det nye, man så skal kunne der på de nye institutioner, det er, at man skal kunne bruge tvang. Så om der ligger mere i det ved jeg faktisk ikke. Men ellers så synes jeg, det virker som om, at man egentlig bare flytter problemet. Man bygger nogle nye huse af nogle mursten, og så flytter man sådan set bare problemet over et andet sted. Så er der det her med brugen af tvang, at man simpelthen vil bruge tvang ude på de her institutioner. Det synes jeg da egentlig, det er problematisk i sig selv, fordi at vi egentlig har sagt, at vi vil nedbringe tvang. Og det synes jeg da ikke, man gør med det her forslag med at udbrede det til flere steder. Det virker da lidt underligt, synes jeg. Selvfølgelig er jeg jo godt klar over, at nogle gange, så kan brugen af tvang faktisk være den eneste løsning på, hvis du står i en situation af fuldstændig afmagt, og der bare ikke er andre muligheder, end at lægge det her medmenneske her i bælte. Så nu kommer der en hund, som Vilma, hun lige trækker lidt i snoren her, så nu er vi forbi igen. Hun kan rigtig godt lide andre hunde, så man skal sådan lige holde lidt fast, hvis det er, hun ser en anden hund. Det er ikke sådan, hun går derhen eller noget, men man skal bare lige holde hende lidt tæt til sig. Nå, men i hvert fald, så synes jeg, at det er problematisk, at man vil udbrede tvang. At det sådan set er en del af regeringens løsning. Noget af det, som jeg tænker, man kunne gøre, det er at bygge noget mere af den her behandling. Eller at man simpelthen omgås de her mennesker, som bor på vores institutioner med omsorg, og at man bygger en del af behandlingen på relationer. Det tror jeg sådan set, det kunne være rigtig godt. Og man kunne eventuelt ansætte nogle psykoterapeuter. Psykoterapeuter, de bygger deres behandling på relationer og på det hele menneske. Og det tænker jeg sådan set, det er en rigtig god idé, hvis man skal hjælpe folk, at man så ser på det hele menneske og alt det vedkommende indeholder. Så det tror jeg sådan set, det kunne være en del af løsningen. Og så er der det her med alternativ behandling, som jeg sådan set tænker, man kan bruge både i behandlingspsykiatrien, men også i distrikts- eller socialpsykiatrien. Der kan man godt bruge nogle elementer fra den alternative verden som en del af behandlingen. Man gør det også allerede i et vist omfang i dag, men jeg tænker, at man kan godt udbrede det. Og jeg synes i hvert fald helt klart, at vi skal gøre noget ved det her problem med vold på vores bosteder, for man kan simpelthen ikke være bekendt for medarbejderne, at de skal være bange for at gå på arbejde, de skal være bange for at blive overfaldet, eller ligefrem dræbt, imens de går på arbejde. Det er altså ikke rimeligt. Og ved du hvad?
Det er heller ikke rimeligt over for patienterne, at de skal udsættes for, at de begår vold eller endda mord på en institution med nogen, som egentlig bare prøver at hjælpe dem. Fordi, ved du hvad, det er jo slet ikke det, de vil. Det er jo ikke det, de dybest set vil. De gør det i en situation af afmagt, og det kan vi ikke være bekendt. Lad os nu give dem noget magt tilbage, og det gør vi da i hvert fald ikke ved at bruge tvang. Hej.